Vil du til slæb til lykkekop? Ja, vil du gerne have, at jeg sætter flag op til lykkekop i Herning? Ja. Hvis du gerne vil have det, så gør vi det. Aftale. Rød løber. Kunne du godt tænke dig en rød løber? Jeg kan sige dig, at vi har en rigtig, rigtig fin en. Vil du komme til lykke? Nej, til til lykkekop. Det vil jeg rigtig gerne. Jeg har været med til lykkekop før, og det er bare mega fedt, og jeg glæder mig. Husk at pænt tøj på. Ja, det kan du tro. Når vi skal til festen, så skal vi have pænt tøj på. Og vi skal også pudse skoene, så vi er klar til at danse. Ikke? Ja. Husk hotdog og mælk. Køb det, og mælk og hotdog. Det er jeg glad for, du siger. Hvis du gerne vil have, at man kan købe hotdogs og mælk, så sørger vi for det. Vil du synge far til lykkekop? Det vil jeg rigtig gerne. Jeg elsker jo faktisk at spille musik, og jeg elsker at synge. Men jeg synes, det er allersjovest at spille musik og synge, når der er nogen, der gider at høre på det. Og det tænker jeg, at der er til lykkekop. Tror du ikke det? Jo. Åh, det lyder godt. Jamen, så vil jeg rigtig gerne komme. Jeg tror, han er glad for at se os. Om Herning bliver glad for at se jer? Ja, vi bliver da mega glade. Det bliver da helt vildt sjovt. Altså, alt det, vi har set, hvor glade I er, hvor festligt det bliver, når I er her, det bliver da en kæmpe fest i Herning, når I kommer. Det er sørme så lidt. Det er en fornøjelse at støtte jer. Jeg synes, I gør det godt. En saftevand. Og saftevand, ja. Nogle specielle farver? Blå. Blå, ja. Jeg skal lige skrue op.